Ud hernede af. Og så falder de bing bang. Det var ganske... Og gik op og så mindesten, hvor der blev fortalt om, hvad der var sket. I maskinhuset, der bliver I spurgt, og dem, der kan svare, det er jo ingen dårlig idé. Det betyder, at det er en Visbysten. Et Visbykors. Dette Visbykors blev rejst første gang i 1261 i Gotland. Og det er sådan i hele landet. Er der nogen, der kan huske det der? Nummer 1, nummer 2, nummer 14, nummer 6, og 19. Bang! Højgæld! Højgæld! 20, nummer 21, 24, 27, 30, 31, 33, 4. Hvor mange er det? Hold formationen! Hold op! 71, 20, 30, 40, bam! Og det er slet ikke så mange, som der i virkeligheden faldt. De siger sgu pænt. Olha o Rengo tá aqui. Højeste punkt deroppe. Der skal så de så hinanden. Tyskerne stod på nordsiden af Lundby. Og så da begge så det, så ville han angribe. Så hurtigt som muligt. Og løft på det. Jeg skal nok se videre, når I kommer op. Hvor tænkte jeg, at vi skulle løbe med sådan nogen? Ham der manden i turen. Jeg vil jo hellere bruge det. Ja. Smølfesbar. Men våbnet, det fik de lov til at beholde, fordi de havde passet på danskerne. Flotby, han står her. Hvad tror I? Hvad skete? Fra Kolding af, og så til Lundby, der er sandelig ikke ret langt. De kunne godt risikere at komme længere op. Derfor var det sådan ligesom, det skulle indoktrineres i børnene. Ja, der har ringet! Så,